Hvad fanden laver du herinde, Tommy? Kan du komme ud i min bar? Jeg har fundet ud af, hvor jeg skal sove. Ja, det er det. Det er himlen, ikke også? Kan du komme ud? Velkommen i vanen, Mikkel. Jo, tak. Jo, mange tak. Den nye fascist. Ja, vi skal lige smide Krille ud først, jo. Ja, det gør vi lige aften. Efter anden nummer. Krille. Nej, Krille. Det er Krille. Det er en normalt skulle være et ur. Så får man så en spil om to timer. Jeg er i tvivl om min seksualitet i lejligheden. Jo. Cookie. Jeg satte der nemlig ikke ædru. Vi vil gerne lige sige, at flasken den er tom nu. Der, I har noget bunden, det var godt. Det var godt, der ikke var mere, vil jeg sige. Fordi det kommer nok til at hævne sig. Se, der er 3 timer til, vi skal spille. Okay! Så skal I fucking have War Festival. Eller War Party! Yeah! Mikkel, hvor er traktoren? Traktoren står der, vi skal have noget strøm. Vi skal lige have folk med. Så kører vi det. I sagde, I ikke skulle være så fuld den her gang. Vi skal have en sexet kvindestemme. Sofia! Som står for vorm, har været med til at indspille den her sang. Den sexede dame, I kan høre på CD'en, er Sofie. Giv en stor hånd! Arbejd med den røv. Ja. Arbejd med den. Work that ass. I'm gonna make you mine.
redneck ham der. Til højre. Han er egentlig redneck. Sådan, ikke?